Thank you, Mark. Og når man gør det sådan, hvis man kan lade sådan helt, hvis det tog helt syg, og man tog mig om fejler så, og det er sådan for morgen, men i vandringen går det til det bedste. Lad os gøre høre, hvis vi står på min minut 12. Past this time so far.